Fjällräven Classic Danmark er halvvejs afviklet. Vi har stadigvæk folk, der kommer ind, og I kan høre det her i baggrunden. Det er fantastisk. Folk har en høj stemning på. Folk smiler og er glade efter en meget hård tur derude. Selvom det er her i Danmark, og folk kalder det lavland, så har vi fået nogle rigtig gode tilbagemeldinger på, at det er mere end bare en søndags spadseretur. Det er rigtig godt. Smukke danske fynske alper her op og ned. Vi kommer fra det flade Vestjylland, så allerede på vejen herover, der kan vi godt se, at det her, vi har trænet i de forkerte steder. Det går for meget op ad bakken. Vi har haft 200 mennesker igennem. Ikke alle er kommet ind endnu. De drysser ind her i løbet af eftermiddagen. Og så har vi jo andre 200 mennesker, der startede i går eller forgårs, som kommer ind i morgen søndag. Og vejret har været med os. Hvis man havde skulle skrive en drejebog omkring, hvordan Fjällräven Classic Danmark skulle se ud 2014, så skulle det være lige nøjagtigt sådan her. Det er fantastisk. Det har været en varm dag. Indtil videre Sydfyn viser sig fra sin bedste side lige nu. Men det er også god tid til det sidste af runden, hvis ikke vi skal være alt for tidligt fremme. Vi har i flere år prøvet at kæmpe for at få Fjällräven Classic uden for Sveriges grænser, og jeg synes med det her arrangement, vi har lavet her, at det har bevist, at vi kan godt tage det her ud over grænserne og få en masse folk. Vi har 7 forskellige nationer, der deltager her, og flere af dem har faktisk også deltaget på Fjällräven Classic i Sverige. Jeg kan bare se, når konen kommer, hvad hun laver. Ej, hvor er det flot, det der. Så kan du bare holde den her? Hold den kan bare holde. Ej, ja. Så tror vi ellers skål, jo. Vi har jo taget regntøj med, og så får vi sgu også prøve, om det nu fungerer. Og så ved jeg godt, at man hiver det af en halv time efter, fordi så er det for varmt igen at gå med det, men altså så fik man lige prøve det. Og det var fedt at kunne se skum, at der var lige lidt skum på derude, og lige lidt gang i vandet, ikke? Jeg var ikke selv nede at bade, fordi jeg ville hellere bare gå igennem, og så tage den i morgen måske, hvis vi må det dernede. Så, men det var jo fedt, for der var nogle stykker, der var nede og blive døbet, ikke? Så det var jo kanon. Altså, jeg har kun rosen herfra. Man skal inspirere og uddanne folk til at få et aktivt udendørsliv. Og det synes jeg, alle de 3 ingredienser, som er DNA'en i Fjällräven og i det hele taget i Phoenix Outdoor, at de er alle sammen til stede her på Classic i Danmark.